vejret blev ikke særlig meget. Hold da op, det er en god starter herovre. Vejret blev ligesom ikke så meget bedre, så vi er på vej ned. Vi tager lige ned igen, så tager vi hop i morgen, så vi kan få nogle lidt pænere billeder end det her vejr. Rainy weather. Vi kører meget engelsk herovre. Ja. Yeah. Hvad sker der egentlig for det? Because I'm so good at it. No. Og vi skal lige have noget morgenmad. Jeg skal prøve en lentil smoothie. Det er denne her. Du skal betale. Thank you. Og der er saftsus med smoothie. God. Det er simpelthen varm latte på dåse, som er købt i 7. Efter vores lille episode med dårligt vejr i går, så prøver vi igen. But it's cold. Det er lidt køligt. Nu vil jeg være der. Hvor det er flot. Sygt flot. Ja. Kan du sige lidt om, hvor vi er henne? Ja, vi er i Korsgården. Har du glemt, hvad det hedder? Kiyomitsu-dera tempel. Og det er det her flotte et. Ja, så er det sådan set et andet lidt videre op også. Så der skal vi videre op nu. Og der skulle være rigtig god udsigt derfra, og man kan se hele byen også. Det kan man også lidt her. Meget flot. Og vi spiser nogle scones. Jeg tør scone i tænderne. Nu skal vi videre til noget, der hedder Fushimi Irina Taisha, tror jeg det hedder. Yes. Som er de her velkendte orange porte, man går igennem. Så lad os op og se, hvad det er. Ja. Scones. Ej, du har filmet op i panden på mig. Kaffe. Ej. Nu skal vi videre. Ej. Så mig en lille japaner med her. Hvor er vi henne nu? Nu er vi jo på det, jeg sagde før, som jeg har glemt, hvad hedder igen. Vi er verdens dårligste turguider her. Fushimi Inari. Ja. Templet og de her orange søjler, man kan se her. Tror jeg, det hedder. Så kommer vi i bunden igen. Snack-attack. Nu skal vi have lidt snacks. Og nu vælter det ind med turister her. Så der er meget godt tidspunkt, vi kom på. Og vi fik faktisk taget mange gode billeder. I kan se dem her. Ja. Så jeg går bare ja, Julie hun fortsætter med at snakke. Så skal vi lige ned og have købt nogle souvenirs, vi kan tage med hjem. Og så skal vi ellers bare hjem af mod hotellet igen. Og så tror jeg, vi skal ned og have en bajer.
Ja, øl. Skal vi have en bare salademad? Så vi ses dernede. Just one. Okay, sikke sådan den her. Oh, Hvor er de der pinde der? Ah, okay. Thank you. Lumme. Nu kører vi en lille dumpling her. Er den god? Vanvittigt god. Okay. Det er lige noget værre. Så er det rammetid. Ramen. Arigato. Perfekt. Nå, så er vi på vej hjem. Vi kommer med noget mad. Ja. Og så i morgen, så ses vi jo bare der. På endnu nye eventyr. Arigato. Arigato. Vi er på vej til Bamboo Forest. Og måske der også er aber derude. Så er vi i Arashiyama. Så skal vi bare have fundet den der bambuskov. Så kom op. Vi er på vej op af et bjerg igen. Til monkeys. 20 minutter op af et bjerg. Så skulle der gerne være nogle aber oppe på toppen. Så det skal vi op og se. På vej tilbage. Nu skal vi til Daikoji-templet i Kyoto. Men vi skal lige ned og have en is først. Og så skal vi lige have toget tilbage, og det tager lige en time. Ja. Og så skal vi ellers bare videre på eventyr. Så fik vi is. Jeg fryser ikke i dag, så derfor kan jeg godt spise is. Nu er vi ved Daikoji-templet. Her der ser der faktisk ud til ikke at være så mange turister, så det er meget fedt at se, at vi kan få om vi har fundet sådan et hidden gem, eller ja, sådan et spot, hvor der måske ikke er så turistet, men faktisk er virkelig smukt. Så lad os gå op og se, hvad det er for noget. Så det var som forventet meget smukt og nærmest ingen turister. Nej. Jeg tror faktisk kun det var næsten kun det var lokale der var her. Og så os. Og I kan jo selv se på hvor flot det er på de videoer. Så nu skal vi head back to Kyoto by, og så skal vi lige ud og kigge på en kniv til mig. En køkkenkniv. Og det er ikke en døj. Sjovt. Jeg skal vi bare lige kigge lidt på i butik, så skal vi lige bestille bord til en restaurant i aften. Adios.